snakke om topunktsformlen for lineære funktioner. Den går ud på, at vi kan finde den lineære funktion f af x er lige med a gange x plus b, der går gennem de to givende punkter x1, y1 og x2, y2, ved først at bestemme a-værdien ved at bruge den følgende formel. A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Herefter kan vi så finde b ved at bruge den fundne a-værdi og en af de to givende punkter. Vi kan sige, at b er lige med y minus a gange x, og så i den indsætter vi det ene punkt, x-værdien her, y-værdien her, eller også indsætter vi det andet punkt, x-værdien her, y-værdien her. Så det skal vi bevise. Vi beviser på den måde, at vi indsætter de to punkter i den generelle lineære ligning her. Hvis vi indsætter punktet x1, y1, så skriver vi y1 i stedet for y, og x1 i stedet for x. Hvis vi indsætter et andet punkt, så står der y2 i stedet for y, og x2 i stedet for x. De her to ligninger med to ubekendte, a og b, kan vi nu slå sammen til én ligning med én ubekendt, nemlig a. Og det vi gør, det er, at vi trækker de to ligninger fra hinanden. Det vil sige, at vi siger venstre side minus højre side, slået venstre side minus venstre side er lige med højre side minus højre side. Sådan her. Så tager vi så og hæver de her to parenteser. Altså vi ser y2, og her står y2, y1, og her står også y1. Når vi hæver parenteserne, den her parentes står der ikke noget foran, så den kan bare hæves. Den her parentes står der minus foran, så der skal vi skifte fortegn på begge led. Det næste vi så gør, det er, at vi kan se, at der står plus b, og der står minus b, så de går ud med hinanden. Og så står der så y2 minus y1 er lige med a gange x2 minus a gange x1. Så ser vi på højre siden, der er a faktor i begge led, altså det står ganget på i begge led. Så vi sætter a ud foran parentes. Så der står sådan her. Nu står der så, at det her tal, som vi finder ved at trække de her to tal fra hinanden, er lige med a gange det her tal, som vi finder ved at trække de her to tal fra hinanden. Vi dividerer så med det tal, der er ganget på a, så står der den søgte formel. Og det var det, der skulle bevises. Lad os tage et eksempel. Vi skal finde en lineær funktion, der går gennem punkterne 2,4 og 8,7. Først finder vi a ved at sige 7 minus 4 oppe i tælleren. De to y-værdier minus hinanden. Og i nævneren står der 8 minus 2, de to x-værdier minus hinanden. Det giver en halv. Det er altså hældning af den her linje. B-værdien finder vi så ved at indsætte vores hældning, så vi nu ved er en halv og et af de to punkter. For eksempel 2,4. Det vil sige, at i stedet for y står der 4, i stedet for x står der 2, og i stedet for a står der en halv. Der ganger vi en halv og 2 sammen, og står der 4 er lige med 1 plus b, trækker 1 fra, så står der, at b er 3. Altså er forskriften f af x lige med en halv x plus 3. Det giver god mening. Vi har en b-værdi på 3, den skal have y-aksen af 3. Vi har en a-værdi på en halv, og vi går 1 ud, går vi en halv op. Vi tager et eksempel mere. Nu hedder punkterne 2,5 og 5,2. A findes igen ved at sige y2 minus y1. Divideret med x2 minus x1. Sådan der. Her der er der jo sådan lidt måske lidt forvirring med, at det er de samme to tal, der bare er byttet om. Man kan altid tjekke, at man har stillet det rigtigt op ved at kigge lodret. Sådan her. Står det første punkt her? 5,2. Det står der. Står det punktet her? 2,5. Det gør det. Vi får en hældning på minus 1. Det vil sige, at når vi går 1 ud, går vi 1 ned. Vi indsætter minus 1 på A's plads og punktet 2,5, et af de to punkter. Og så får vi så, at B-værdien bliver 7. Forskriften er så minus x plus 7.